Hej og velkommen tilbage til Kreativt. Vi skal i dag spille The Drifter Challenge, og det er Emilie her, der er i gang med at pusse ruderne heromme. Jeg synes, at sidste gang, der fik vi sådan lidt et gennembrud i forhold til alt det her miljønåde, som jeg egentlig godt ville have til at fungere på den her grund. Jeg ved overhovedet ikke, om vi kan få det til at være sådan, at vi stopper med at få de der bøder med ikke at overholde tingene og sådan noget. Det ved jeg ikke. Og jeg vil stadigvæk rigtig gerne have gode råd i kommentarfeltet, hvis det er sådan, at I har nogle gode råd til, hvordan vi kan blive bedre til det. Men jeg synes også, at når Emilie hun har fået rodet i alle de her reservedele og så videre, så skal hun altså også til at ind i seng. Det er høstdag i dag også. Det er også en af de ting, vi lige skal tage stilling til. Det er, at det er høstdag. Hun har fået et nyt niveau nu, og det er niveau 5, og jeg mener, at når vi får niveau 6, så kan vi opgradere sådan en lynfanger her på. Det kan vi nemlig. Så det vil vi meget, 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 meget gerne. Vi kan lige placere dem her i inventarlisten, når hun har sovet. Hun har altså masser af ting her, hun kan rode rundt i. Yes. Hvad er det gerne, vi vil have dig til? Det er, hvis kun at sove. Så er spørgsmålet jo også, hvad vores lille Birgitte hun laver. Og lige nu, der ligger Birgitte her og sover i sin seng. Og det er jo bare rigtig, rigtig godt. Hende skal vi jo gerne have til at blive så god som overhovedet muligt. Og jeg ved altså ikke, om det er Daryl, der går og plukker æbler hele tiden og smider dem ind på gulvet, eller hvad det er, der sker. Jeg ved det faktisk ikke helt. Og jeg ved heller ikke, hvor meget vi skal gøre ved det her høstfest. Altså man kan jo vælge at gøre de her nisser glade, og så giver de en nogle frø og sådan noget. Men jeg tror bare ikke rigtigt, at vi skal bruge de frø til sådan specielt meget. Jeg kunne godt tænke mig lige at se på dem her, om der var noget, vi kunne opgradere her. Nej, det kræver bare sindssygt mange af de der øko-opgraderingsdele. Og så er det jo altid det her med lige at kigge på de her. De er godt fodret og har det super godt, så det er dejligt. Strømreguleringsdagen er nu i gang. Der vil være slukket for strømmen i de næste 12 timer. Og det har vi formentlig planlagt i forhånd. På forhånd er det. Har vi da i hvert fald helt sikkert planlagt. Det tror jeg ikke, du skal regne med. Men det er en mindre detalje, som vi ikke sådan rigtig skal hænge os i. Men altså lige nu, der er det jo bare søvn, der er på tapetet for Emilie her. Og så længe at Birgitte hun også sover, så tænker jeg ikke rigtigt, at der er nogen grund til at gøre så meget andet end bare spole i det. Fordi Daryl han gør jo det, Daryl gør. Og ham kan vi ikke styre i den her challenge. Og hvem er det? Hvem er det? Vent. Hallo? Hvem er du, og hvorfor går du bare ind i vores hus? Jeg bliver simpelthen nødt til lige at pause her, for jeg skal se, hvem ham her er. Tobias Hansen, ung voksen. Kan jeg vide, hvad han lavede i vores hus? Ej, hvor er det frækt sådan bare at komme ind i vores hus midt i det hele. Jeg har slet ikke fået mailet nok. Og, altså, vi har bare virkelig gået lidt amok i det der øko-halløj. Ej, Daryl, du skal ikke tage at finde mere frem. Altså, jeg har simpelthen besluttet, at når han begynder på de her retter her, så må vi altså gerne bede ham om at gøre dem færdige, hvis han ikke gør det. Det gjorde han så heldigvis. Fordi ellers så er det simpelthen bare spild af mad. Han har fået niveau 9 i madlavning, så han er super god til madlavning. Men det er jo fedt nok. Fordi så kunne vi jo gøre det, at når Emilie hun kommer op, så kunne vi lige gemme det her med de her reservedele. Og så kunne vi i stedet for få hende til og... Kan hun ikke kalde til måltid, eller hvad? Nej, det kan hun ikke. Hun kan kun spise det. Så får hun lov at spise det. Hvad vil du nu, lille Birgitte? Åh, hun er simpelthen bare så sød. Jeg er så vild med hende. Nu får hun noget gåfærdighed. Altså, vi må godt lige sådan kigge over på hende. Okay, hun havde virkelig, virkelig meget brug for at gå på toilettet. Det er nok formentlig derfor, hun gik derud. Men ellers så er vi jo ret langt her med hendes færdigheder. Er det ikke noget med, at de kan komme op på 5 i alt i de her tømningfærdigheder? Jeg plejer ikke at køre dem videre til 3, fordi i 100 Baby Challenge, der er det jo det, der er ligesom målet. Men jeg tror, at hun kan komme op på den, der hedder niveau 5. Hvad gør du nu? Giver du dig så smidt ting ud, eller hvad? Hvad er det, du går og smider ud, Daryl? Fordi vi vil altså gerne have alle de dele, vi overhovedet kan få. Så vi har ikke lyst til, at du går og smider vores reservedele, eller de der ting ud. Hvis du smider dem i skraldespanden, så kan vi selvfølgelig rode i skraldet, kan vi ikke det? Bare fordi vi kunne godt tænke os at kunne genbruge de der ting, Daryl. Det kan vi jo ikke rigtig komme til, hvis du bare gør det der. Kan vi det? Altså, det ved jeg faktisk ikke engang rigtigt.
Så jeg lader i hvert fald lige Emilie sove, fordi hun har rigtig, rigtig meget brug for det. Prøv lige at se de der tumlinge. Det er altså vildt med den der glitch hele tiden. Jeg har sagt det før, jeg siger det gerne igen. Jeg håber det, fordi de arbejder på forskellige højder i Sims, og at vi får de her glitches, at det simpelthen er sådan en del af det der arbejde, de laver. Det håber jeg. Okay, vi bliver altså nødt til at få hende her op nu, fordi nu skal vi altså have i rettesat hende her. I rettesat. Og så giver vi hende mad fra inventarlisten, der får hun... Skal hun have det her billige nugget? Ja ja, det kan hun godt få at spise. Og så spiser vi selv den her. Men altså, hun bliver simpelthen nødt til lige at irettesætte hende lidt. Også fordi jeg mener, at hun kunne få et eller andet ved sine forældre ting ved at irettesætte børn. Stem på nabohandleplanen. Jamen det bliver jo svært for os at gøre, når nabohandleplanen er vedtaget. Gør det ikke det? Hvor lang tid varer sådan en nabohandleplan her? Varer den bare for evigt? Afstemningen er lukket i øjeblikket. Jamen, hvor lang tid er den lukket? Tjek nabohandleplaner. Kan vi ikke gøre et eller andet for at fjerne noget af det her? Det der vandkonsumering for eksempel. Jeg mener bare, at man plejer at kunne gøre et eller andet for det. Hvis nu vi lige prøver her at sige... send et takkekort. Hvorfor skulle vi det? Underskriftsindsamling til ophævelse. Afstemningen er lukket i øjeblikket. Okay, så det kan vi simpelthen bare slet ikke. Nå, jeg ved ikke, hvornår de åbner igen. Jeg håber altså, de åbner igen. Men prøv at se, det begynder da sådan lige så stille at tage form herover i forhold til, at vi får sparet lidt op. Det er simpelthen bare noget med, at vi skal bruge mindre vand og sådan noget der. Og jeg tror, når vi kan komme i brusebadet, så tror jeg altså, det bliver bedre. Jo, kan du ikke fortsætte det der madlavning? Jeg vil simpelthen ikke have, han smider dem rundt over det hele. Og det er garanteret de der nisser, der står i vejen. Hvad med hende her? Hvad laver hun? Hun står bare der. Og jeg håber ikke, at hun gør unoder, fordi det har vi sådan set ikke lyst til, at hun skal. Men det kunne godt være, at hun var sulten. Kunne det ikke det? Jo, hun er faktisk rimelig sulten. Kan vi åbne her og se, om der er noget mad? Der er masser af mad her. Så nu vi stiller denne her. Eller faktisk måske placerer den i morens inventarliste. Kan vi ikke det? Fordi så kan hun få lov at give hende den i stedet for. Sådan der. Og så kan vi klikke på hende her. Og så kan vi sige, give mad fra inventarlisten. Og så kan hun få lov til at give hende den her BLT-bøger. Og så må vi altså ud og rode i det skrald herude. Du skal ikke det der. Emilie, du skal ikke tage male. Du skal give hende den der. Vi kan simpelthen ikke rode i det skrald her. Ej, hvor irriterende. Så skal vi fremstille, og så fremstiller vi øko-dimsedutter. Kommer hun nu? Ja, det gør hun. Hun vil godt have lidt at spise. Det er dejligt, fordi det har hun altså også virkelig, virkelig brug for at få. Så det er super, super godt. Hun vil gerne juhu i busken. Hun vil gerne juhu med Gerald, og hun vil gerne lave et måltid. Ja. Men du får altså lige i første omgang lov til at fodre dit barn. Jeg håber altså virkelig, hun kommer til at give hende den der tallerken på. Hvad skete der nu? Tager hun den så, eller hvad? Det håber jeg altså. Og så siger vi fremstil. Og fremstil øko. Så kan man købe farver også her, hvis man skulle lave et eller andet i forskellige farver. Men det skal vi ikke. Sådan der. Så håber jeg altså virkelig, hun fik det mad der. Fordi ellers så kan hun jo ende med at sulte ihjel. Det ser altså ikke just ud til, hun fik mad. Gør det det? Den er for derude, den er her. Så den skal vi bare have smidt herud. Hvad gør hun lige med hensyn til mad? Kan faren give hende noget mad eller sådan noget? Jeg må jo ikke sætte hende til at spise. Hun tog den der. Det gjorde hun altså af sig selv. Jeg ved godt, at jeg sådan lige var hen omkring hende. Prøv lige at se, hvordan hun bare... den blasker bare rundt, den tallerken der. Okay, det er noget af en kreativ måde at holde den på. Så lige tallerken, hele maden ned i stolen der, og så kan man også gøre stolren bagefter. Jeg tjekker altså lige hende her igen, om hun kan lave flere. Kunne hun ikke? Jamen, så skal vi have hende herover og have gjort et eller andet genbrug for inventarlisten. Nu har vi fået nogle af dem der, og dem vil vi egentlig godt have. Men den der kan vi genbruge, hvad kan vi mere genbruge? Skal vi ikke bare tage en 20 guldrødder eller sådan noget? Er det ikke fint nok? Den der kan vi genbruge.
Dem der vil vi ikke, dem der vil vi ikke, dem der vil vi ikke, det vil vi ikke, den der vil vi godt. Så prøver vi at trykke her. Så håber jeg, at vi får nok til at kunne få en del mere i hvert fald. Så står der, hent biobrændsel. Samle billenugget, hent biobrændsel. Lad os prøve at hente biobrændsel. Fordi jeg tror nok, at det der biobrændsel, at det kan vi bruge herover til. Til dem her. Er det ikke noget med, at man kan sige til folk brændsel? Så tror jeg nemlig, at vi kan bruge det der biobrændsel, vi har fået. Og dem her, dem kan vi opgradere med 5 økodele. Jeg har niveau 6 i fingerfærdighed. Niveau 8 i fingerfærdighed. Altså vi skal bare have givet hende den der fingerfærdighed. Undskyld, bliver du ved med at løbe rundt med den tallerken der, eller hvad? Fik du så aldrig noget at spise? Jo, det gjorde du. Okay. Men din mor bliver nok også nødt til at komme hen og gøre et eller andet sammen med dig. Når nu vi har taget det der, hvad sker der så? Så står der stadigvæk sult fodret, sult fodret. Okay, så vi kan godt hente det der brændsel, uden at det gør noget. Put i kompost, put i kompost, put i kompost og put i kompost. Fordi det skal vi sørge for at tage derud fra, så toilettet det ikke brænder ned. Hun bliver simpelthen ved med at træne her. En dåse med insektbrændsel, yes. Kan de se hende her, hvad hun egentlig laver? Fordi vi må lige have Emilie til at gøre noget med hende. Hvad skal vi sige? Venlig. Giv et knus. Vi skal have dem til sådan at have lidt mor og datter tid, synes jeg. Løft humør. Hvad kan vi mere gøre? Venlig. Indekskort. Og så underviser vi hende i de der ting. Det er sådan set meget godt. Jeg synes, det kører meget godt med de her bille nogen her. Og nu ved jeg så ikke, om man kan så sige heromme, at vi kunne putte det der ind heromme. Nu tilføj brændsel, det er stadigvæk. Tilføj insektbiobrændsel, det vil vi gerne. Fordi det tror jeg faktisk er rimelig gratis, hvis vi gør det. Og så begynder tingene ligesom at køre på at være lidt mere økologiske, tror jeg. Nu skal hun lige ind og lave lidt sammen med sin datter, fordi det skal vi altså også sørge for. Og så smækker jeg lige den her ned i hendes inventarliste. Hun trænger sindssygt meget til at gå på toilettet også. Ej, det er bare så sjovt med den glitter. Okay, han står som han står op og tisser, eller er det bare toilettet, der er gået i stykker? Hvis det er toilettet, der er gået i stykker, så skal vi altså lige have repareret det. Og det er Emilie, der kan den slags. Fordi hun er... Jamen, du skal tisse, jeg ved det godt, Emilie. Men du kan få lov til lige at reparere toilettet om lidt. Med mindre selvfølgelig Daryl gør det, det tror jeg ikke, han gør. Og du skal heller ikke tisse mere, end det er okay. Altså, du kan godt lige holde dig lidt, tænker jeg, uden at det sådan gør det helt store. Så du lige får lavet lidt sammen med din datter. Hun har opfået noget eller kommunikationsfærdighed. Og så giver jeg altså til at træne det her, fordi så kan du også få den op på. Okay, så den er simpelthen kommet i top nu, den her kommunikation. Så det er bare de her, vi skal have trænet. Jeg ved ikke, hvad vi kan gøre for at træne hendes kommunikation, eller hendes fantasi. Kunne vi læse historier for hende eller sådan noget? Tror jeg faktisk måske, vi kunne. Men altså, tænkningen, den kommer da også godt op af nu. Det er godt nok. Lad os sige, at hun stopper med at gøre det der nu, så at hun kan komme ud og bruge toilettet. Det er hun vildt meget brug for. Og så håber jeg lidt, at den tumling der selv kan finde ud af at lege med noget. Hvis vi havde plads til en rusjebane, så ville jeg rigtig gerne have givet sådan en. Det kunne bare være godt. I godt fodret af dem her nu. Er de alle sammen det? Tror jeg faktisk, de er. Så det var fordi, vi gav dem det der indenfra. Og så snart hun har gjort det der, hun har fået en opgraderingsdel. Jamen, det er meget godt. Jeg kunne egentlig også godt tænke mig, at hun havde fået noget færdighed. Men pyt nu være med det. Var der noget med, at vi kunne opgradere noget her uden at have? Nej, det var der ikke. Kunne vi opgradere her uden at have? Det kunne vi ikke. Så man er nødt til hele tiden at holde øje med de her opgraderinger. Fremstil.
og økoopgraderingsdel, det vil vi gerne. Jeg ved ikke, hvad det er, hun laver der. Altså, er det maden, hun laver? Nå, det er den der lille kanin der. Bare fordi hun har stadigvæk den der tallerken nede under. Det kan så godt være, at vi lige skal have hende nulstillet. Hvordan er det nu lige? Det er nulstillet genstand, sådan der. Fordi så får hun ikke den der tallerken til at være ved sig hele tiden. Og det synes jeg, det er okay. Det må vi godt gøre, tænker jeg. Og så skal jeg lige tilbage på muren, selvfølgelig. Så ser vi lige led efter reservedele. Og så skal vi have hende til at lave noget med hende her igen. Hvad kan vi lave med hende? Vi kan fortælle en sjov historie. Og vi kan venlig indekskort undervise det der med tal. Sådan der. Så får vi både lavet den der økoopgraderingsdel, plus at vi får lavet noget sammen med vores barn. Det er rigtig, rigtig godt. Og så kunne jeg altså godt tænke mig at se herover igen, om ikke snart vi kan noget her. Jeg vil simpelthen ikke være med dem her opgradere. Nej. Ja, hvad kan vi gøre her? Tilføj insektbrændsel og tilføj insektbrændsel. Jeg er spændt på, om det så gør noget i forhold til de her regninger her. Lad os lige se, om det gør noget. Så vi tjener i hvert fald mere her, men det er stadigvæk det her vand her. Det ser virkelig ikke for godt ud med det her, så får vi stadigvæk de her mega bøder. Okay, hun gør det der tallerken ned igen. Det er åbenbart ikke meningen, hun skal lade være med det. Vi kan installere en forbedret udskyldning. Reducere antallet af gange, som toilettet bliver stoppet. Emilie skal bruge 2 almindelige reservedele. Det vil vi gerne. Vi vil gerne gøre alt det, vi overhovedet kan med de her helt almindelige. Vandrenser med økodelen. Med denne opgradering reduceres vandregningen betydeligt. Den vil vi gerne lave. Den vil vi gerne lave. Det bliver super, super godt. Jeg havde sat hende til at øve indekskort med hende der. Det havde jeg faktisk fuldstændig glemt, at vi havde sat hende til. Lad os lige prøve at se, hvordan hendes færdigheder så ser ud. Hvis nu vi lige lader hende øve det, indtil hun får den her op på 4, så tænker jeg, så kan Emilie godt give sig til at lave noget andet. Fordi så er vi altså også kommet rimelig langt med den. Så mangler vi altså en hernede, vi mangler en heroppe, og vi mangler cirka 1,5 heroppe, ikke? Det er godt nok. Og hun er ved at være sulten, hende der, men jeg håber altså også, at faren på en eller anden måde vil give hende noget mad. Fordi nu gør moren i hvert fald alle de her ting i. Og det er rigtig godt, at hun får opgraderet det der på vandforbruget. Kan vi lave noget herovre ved den her også? Vandrenser. Ja, så der skal vi bruge 3 øko. Solid vandhane, en god måde at forebygge ødelæggelse på. Det skal hun bruge almindelig reservedel til. Selvrensesystem. Det er hun også nok til. Altså, jeg kunne bare godt tænke mig, at hun også fik den der færdighed op på niveau 6 i forhold til at kunne de der fingerfærdighedsting. Fordi så begynder hun altså at kunne opgradere nogle ting på de her maskiner, som jeg godt kunne tænke mig, at hun kunne. Og så kan det godt være, at det også koster nogle dimser. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor nu spiser hun måske igen, eller hvad? Det er super godt, hvis hun gør det. Yes, det gør hun. Og så skal hun altså også ud på V-siden, og det håber jeg, at hun selv kan finde ud af. Altså Emilie, hun gør i hvert fald, hvad hun kan for at få den der op på niveau 6. Det har hun simpelthen fået den op på nu niveau 6. Det er godt nok, fordi så kan vi lige prøve at se, om det her, hun kunne herude, om det så er noget, som vi bare kan gøre uden dele. Ser det ikke umiddelbart ud til, og jeg mener heller ikke. Nej, det, jeg synes bare, der stod et eller andet. En reservedel til VVS-opgradering. Det kan godt være, at vi ikke kan gøre det her både ved håndvasken og ved, hvad hedder det, badekarret. Det ved jeg faktisk ikke, for jeg ved ikke, om vi har brugt de der reservedel, som vi kunne bruge til det. Vi kan stadigvæk putte det her kompost i de der insektsteder, og det vil vi da stadigvæk gerne. Nu får hun altså virkelig, virkelig opgraderet en hel masse her i dag, tænker jeg. Og så må det da forhåbentlig gøre, at vores regningssituation bliver anderledes. Lad os lige prøve at se det. Vis oplysninger om regninger. Ja, var den ikke på 777 her? Og nu er den på 770, eller var det bare mig, der synes det?
Altså, vi overforbruger stadigvæk. Jeg kan heller ikke huske, om den her, den kun var på 300. Om den så i virkeligheden har taget 8 derop fra og flyttet derned. Det ved jeg simpelthen ikke. Altså, jeg gad godt, jeg blev bedre til at forstå de der regninger. Men nu må vi lige se, hvad der kommer til at ske. Om ikke Emilie, hun lige så stille og roligt kan få gjort deres badeværelse godt. Okay, hun har simpelthen allerede fået niveau 7 i det der. Det går da sådan ret hurtigt. Og så, når hun har gjort alt det her, så bliver hun simpelthen også nødt til at gå i seng. Eller det gør hun faktisk ikke. Hun bliver nødt til lige at få rester. Og så bliver hun nødt til at gå i seng. Og så må vi simpelthen bare håbe, at Birgitte her, hun kan klare sig så længe. Hun er gået i seng, så hun er bare sådan et sødt barn, der går i seng af sig selv. Okay, vi har masser af de der forskellige point nu, ser det ud til. Ja, 71, så vi kan lave masser af økoopgraderingsdele nu. Nu begynder det altså at blive noget, der kan bruges til noget, synes jeg. Så nu står der godt fodret her igen, så de kan simpelthen rigtig, rigtig godt lide at få det der inden for toilettet af. Fedt. Jamen, så kan vi lave sådan en helt lille insektfarm. Og hvad laver hun så, imens hun... taler hun simpelthen lidt med Daryl? Det er nok også godt nok. Vi skal måske også overveje at få dem gift på et eller andet tidspunkt. Altså, de har det jo sådan set meget godt med hinanden, så de kunne jo godt blive gift. Så vil hun gerne, hun vil gerne lære Pania at kende. Okay, jeg ved overhovedet ikke, hvem Pania er. Men det er nok en eller anden, der er gået forbi, eller sådan et eller andet. Nu prøver vi i hvert fald lige at få hende til at spise færdig der, sådan at hun kan komme ind i seng. Ind og sove inde ved siden af Daryl. Så kan det være, at vi ender med en situation, hvor hele familien sover. Det kunne da også være meget hyggeligt. Okay, de ligger altså bare alle mulige ting her. Jeg tror, Daryl han går og høster alle de der ting. Og så smider han det bare rundt i huset. Altså, jeg ved ikke, om han godt kan lide sådan noget... Ja, jeg ved snart ikke, hvad vi skal kalde det. Frugtudstilling. Kan man kalde det det? Frugtudstilling, det kan man vel næsten godt. Men nu sover de i hvert fald alle sammen. Så skal vi jo bare vente på, at de står op igen. Sådan der. Afstemningen er nu åben. Hvad er det, vi kan stemme på? Det glæder jeg mig altså til at se. Lad os lige se her. Stem på nabohandleplan. Lad os lige se, hvad vi kan der. Fordi vi gider faktisk ikke at have det der vandkonsumerings mere. Daryl, han skal på arbejde med en time. Det er så meget i orden. Jeg er spændt på det her med det her... Hvad hedder det? Nabohandleplan, hvad vi kan der. Hold nu op, hvor vil jeg bare gerne, vi kunne få fjernet den handleplads-ting. Og måske få sådan noget, hvor vi kunne få nogle ekstra point for kreativitet eller sådan noget. Hvad laver hun nu? Denne her lille prutten. Hun er så sød, lille Birgitte. Hun tumler bare rundt der. Vil hun ind og snakke med mor måske? Det kan godt være, hun vil det. Og hun tager lidt tøj på. Så går hun med udenfor. Hun er bare ligesom sådan en lille hundevalp, der bare følger efter sin mor. Hvor er hun bare sød. Strømkonsumering. Økologiske apparater. Hvad går det egentlig ud på det her? Jeg har en plan, en nabohandleplan. En, der kan få selv de mindst forandringer til at gøre en forskel. I fællesskab kan vi reparere vores nabolag. Fra apparat til apparat. Lad os tage sagen i egen hånd ved at gøre det lettere at udvikle fingerfærdigheden. Og få indflydelse, når man bruger økoopgraderingsreservedele, eller reparerer et hvilket som helst apparat. Det er derfor, hun pludselig har fået så mange. Fedt. Men jeg tænker, at vi skal støtte kunsten, eller sådan noget. Vær med til at skabe gode fællesskaber, og få indflydelse ved både at dele melodierne fra dine instrumenter, du spiller, men også ved at dyrke andre former for optræden. Hvad med denne herovre? Støt den kreative ånd med din stemme, så kan du også være stolt af at gøre noget for andre, mens du selv får indflydelse for at beskæftige dig med maleri, fotografi, skrivekunst og... den her, den skal vi da have. Den er vi simpelthen nødt til at stemme på. Har vi ikke flere stemmer end det? Ej. Jo, nå, men det stemmer vi. Fordi den vil vi mega gerne have. Milesten gennemgør. Emilie har gennemført øko. Hun har gennemført øko, okay. Selv strøm eller vand... Blive samfundsdesigner. Det aner jeg simpelthen ikke, hvordan man bliver samfundsdesigner. Men jeg tænker, at vi kan da godt lige vise oplysninger om regninger. Og så tænker jeg, at vi kan da sælge det her strøm, vi har. Sådan der. Så fik hun vel lige penge dernede. Men samfundsdesigner, hvordan bliver vi det? I samfundsdesigner, vælg en karriere som samfundsdesigner ved at bruge find et job. Ej, det skal vi altså ikke.
Så skal vi væk fra denne her, så må vi altså lige finde et eller andet andet, der er interessant for os. Jeg tror altså, jeg sætter hende om på storsælgende forfatter igen. Og så siger jeg lige, kan vi ikke bare sige selv alt? Jo, vi siger selv alt her. Og så ser vi altså lige, hvad hende her lille Birgitte, hun laver. Hun er ude på potten, og det er jo sådan set meget godt. Men jeg ved ikke, hvor meget vi har fået, fået hendes de her nede til at være gode. Altså dem ved jeg heller ikke, hvor meget man kan træne, så længe de er babyer. Altså om det først er noget, vi rigtig skal gøre, når hun bliver barn. Så hun har jo lidt her ved denne her. Jeg tror lige, jeg prøver at tage moren, og så ser jeg lige, hvad jeg kan gøre med hende. I det er noget med, at vi kan sige børneopdragelse, hjælp med behov. Ikke lige det, jeg vil lære at sige undskyld. Og jeg tænker også flere valg. Børneopdragelse, lære at sige tak og venligst. Så får hun lige lært de der to ting. Og så flere valg. Børneopdragelse. Hjælp med behov. Skal vi gøre skal ansigter, og så kan vi gå på toilettet bagefter. Fordi vi skal altså også selv ligesom lige have opfyldt vores ting. Og vi trænger meget til at gå på toilettet, og vi trænger meget til at gå i bad også. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg tør at gå i bad, fordi det gør jo bare, at vi... solid vandhane, en god måde at forebygge ødelæggelser på. Ja, altså, det kunne vi jo godt, men jeg ville jo hellere have, at vi kunne gøre noget, der kunne få os til at spare op. Jeg lader hende tage et bad bagefter. Og så lader jeg hende altså gå her ud og fremstille, og så håber jeg, at hun kan fremstille YK-graderingsdele. Det tror jeg altså også godt, hun kan. Sådan der. Så må vi ligesom tage det derfra. Jeg synes, vi skal sælge den her lampe. Det har jeg virkelig overvejet. Fordi det er jo den, vi købte på det der underlige loppemarked eller sådan noget. Den synes jeg altså næsten, vi skal få solgt. Nu får hun altså lidt her, og så kunne jeg godt tænke mig at vide, om det så gør noget nede ved denne her nede. Altså, det ser ud til, at hun sådan får lidt på dem. Fordi jeg tror simpelthen, det er det, vi skal til konfliktløsning. For eksempel. Altså, jeg tror simpelthen, vi skal til at træne de der. Rigtig, rigtig meget. Og jeg ved ikke lige, om vi bare lige kan sige åben og så trække noget mad ud. Tager hun formentlig bare det mad at spise? Hun plejer at være sådan rimelig god til at fodre sig selv. Så. Hvad er det, du træner overhovedet? Fordi det kunne vi godt tænke os at vide. Du kunne godt bruge fantasi. Du kunne godt bruge tænkning. Og det er faktisk bevægelse, fordi du rykker dig derhen. Ja, det er ikke fordi du går så meget rundt, fordi huset også er lille. Der kunne det være meget godt, hvis det var sådan, at, at du fik lavet det der med at gå efter moren flere gange, når hun går udenfor. Fik en lille smule at spise. Jeg er simpelthen ikke sikker på, at det er nok. Hvis jeg skal være helt ærlig. Okay, hun er sådan en semi-mæt nu. Det er okay. Og hvad kunne moren godt tænke sig her? Og kunne det gerne spille et tabletspil hende derinde? Hvorfor gør hun ikke bare det? Har vi ikke en tablet, så jeg ligger herovre til hende. Nu, der ligger en tablet her. Kan hun ikke nå den? Og tage den ud sådan her og se. Altså, vi må ikke sige til hende, hun skal spille tablet. Vi skal selv klare det. Vi kunne virkelig godt bruge nogle frie trænester eller sådan noget. Og vi ikke bringe til det, fordi, prøv at høre, vi mangler virkelig rigtig, rigtig meget. Mangler vi faktisk at få... at få gjort rent, så det kunne godt være, at vi skulle tage den der frie tjenester. Gratis tjenester? Okay, den har vi simpelthen allerede. Nej, vi har ikke nok pring. Så vi mangler 150 pring for det. Okay. Så skal vi altså have skaffet os 150 pring. Vi vil gerne danse til musik. Vi vil gerne snakke med Birgitte. Det kan vi da klare. Hvis vi nu lige siger... flere valg. Endelig. Helt varm kram. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan det er, vi lige snakker med hende. Fortæl en historie, måske. Og I tæller på en eller anden måde. Det tror jeg, det gør. Lær at kende. Lovpris. Kig på. I rettesæt. Lær at kende. Og så ser vi lige den der i rettesæt. Endelig.
Der var den, for det er ikke bare sådan en stor rude derude. Det er fem gode bøger, der har vi skrevet 2 ud af 5. Og så skal vi altså lige have ringet og bestilt nogle tjenester. Hvorfor kan vi ikke bestille tjenester? Ring til brandmænd. Fyr en tjeneste. Sådan der. Fyr en tjeneste, det er simpelthen det, vi skal. Nu laver hun lige den der øko-opgraderingsdel. Fik hun de der bring der med? Yes, det gjorde hun. Hvad vil hun så gerne? Hun vil gerne købe et aktivitetsspor. Og hun vil gerne stadigvæk danse, og hun vil gerne jahue i busken. Jamen, altså, Daryl er ikke hjemme, og vi jahuer altså ikke med andre end Daryl. Det har jeg simpelthen bestemt, at sådan er det. Så hvis nu vi lige kunne få hyret de der tjenester, så tænker jeg også, at vi er ved at være der, hvor dagens afsnit vil være forbi. Fordi jeg synes egentlig også, at vi har fået nået rimelig meget i det her afsnit. Jeg tjekker lige hendes færdigheder igen. Okay, jeg troede faktisk, hun var op på 5'eren i den der, men altså, hun har stadigvæk et stykke vej. Det er godt nok, altså. Hun bliver jo barn, når hun bliver barn. Vi kan ikke sådan rigtig fremskynde det der med, at hun skal blive ældre. Altså, hun har bare den alder, hun har. Men nu laver hun altså lige den der øko-opgraderingsdel, og så har hun opnået niveau 3 i fabrikationsfærdigheden. Og vi har ikke sat hende til at fabrikere nogle møbler og sådan noget endnu. Det har vi simpelthen ikke. Jeg synes, det går meget godt med den tumling der. Hvad ville du så? Jeg vil gerne snakke med Birgitte. Men havde du ikke fået penge for det? Derfor kan du jo godt snakke lidt mere med hende, tænker jeg. Og så hyrer du en tjeneste, og det tror jeg faktisk, hun skal gøre 2 gange. For jeg tænker både, vi skal hyre... Skal vi ikke bare hyre en engangsting? Jeg mener kun, det er der, det er gratis. Kan det ikke passe? Har vi økoinspektør? Okay, vi kan simpelthen hyre en økoinspektør. Så kan komme og fortælle os, hvad der lige sker. Planlagt rengøring for før. Skal vi ikke bare prøve at tage det? Fordi jeg tror ikke, det koster os noget. Og så kan vi sige igen, så kan vi sige, hyre en tjeneste. Og så hyrer vi også en gardner. Er ikke det, vi gør? Det tror jeg. Sætter vi os lige her. Så hyrer vi en... Vi tager bare en engangsbestilling af gardner, tænker jeg. Og så trænger vi altså virkelig, virkelig meget til noget sjov. Hvis vi nu skærer ansigter sammen med det hende her, vi læser for at få hende til at sove, mund så ikke, det giver os noget sjov. Det tror jeg. Kan I have det rigtig, rigtig godt, til vi ses igen i næste uge. Det her, det var jo Kreavit og The Drifter Challenge, og I kender jo efterhånden, hvordan det er. Jeg bliver super, super glad, hvis I lægger en kommentar nede under videoen. Det er altid så hyggeligt at svare på jeres kommentarer. Og jeg tænker så snart, lille Birgitte her, hun har lagt sig til at sove, så er vi dem, der siger tak for det her afsnit, og så kan moren eventuelt lige komme til at fortsætte med skrivning på sin bog. Jeg ved ikke, om det giver hende sjov, men jeg tror, hun godt kan nå at få sjov nok af i at læse den her lille bog for Birgitte. Det er da også hyggeligt, mens Daryl han ikke er hjemme, eller er han egentlig det? Okay, han står simpelthen bare herude. Kan vi gøre noget som helst for ham? Altså, prøv lige at se, hvor beskidt han er. Men jeg tror altså ikke, at vi sådan kan bestemme, at han skal gå i bad. Det er sådan lidt vildt, men hvorfor gør han egentlig ikke bare det? Badekarret er der herude, og han kan da bare gå i bad. Nå, ved I hvad, nu kommer jeg til at ævle en hel masse igen. Kan I have det rigtig, rigtig godt, til vi ses igen næste gang. Hej hej.